Tak for det. Jeg skal måske lige fortælle seerne, at vi selvfølgelig er taget op på Lindholm Høje. Og nu er det ikke så længe siden, vi var sidst. Der præsenterede Socialdemokraterne deres EU-kandidat som viking. Og nu står I her, tror der, i lur. Hvad er der med de vikinger? Ja, vikingerne har sikkert spillet på lur, men de her lur er nu egentlig tænkt en 1500 år før vikingetiden. Så de stammer faktisk fra bronzealderen. De er jo så ikke lavet af bronze, de er lavet af kobber, men cirka 1500 år før vikingetiden. Nu er I jo begge to medlemmer af Aalborg Symfoniorkester. Og hvad er det, der er spændende ved at spille på sådan en, det ligner en gammel æbskivepande? Ja, det spændende ligger jo nok i, at de har, hvad man måske kan høre, en meget sprød klang i forhold til de instrumenter, vi spiller til daglig. Anthony Sennevald spiller jo på basun, og jeg spiller trompet. Og vi har en helt anden, lidt skarpere klang. Men det her, det er jo sådan en rigtig sprød malmklang, kan man godt sige. Ligger der en udfordring, Anthony, som professionel musiker, i at lære at spille på sådan en gut her? Nej, ikke decideret. Det eneste, der er udfordringen, det er, at det er svært at spille